kører bladene igen med det samme, der viser mere. Det er også jeg på langen side, jeg er bagved, jeg er den anden lange side, og jeg der står på bænken. Kom nu lige og hjælp dem i gang. Det er hele over, ellers går jeg. Sådan der, det er sikkert ikke smule bilmand på der. Ja, kom nu lige. Ja, kan du høre det? Ja, hun kan, hun smiler, hun ser glad, hun kan prøve igen. Hold nu kæft, det er godt sjov, det skider jeg på. Det var en pizza. Ud i linjen. Og så en bil, der helt nyt er tilbage i 1948, det var ikke med.